Reservedelsfabrikken er en udviklingsorienteret, højteknologisk underleverandørvirksomhed i metalbranchen, der altid er på forkant med det nye inden for elektronisk og teknisk udstyr. Det gør, at vores fabrik altid er klar til at takle lige præcis din opgave inden for tyndpladebearbejdning og spontane bearbejdning, både om det er som underleverandør eller systemleverancer på basis af andre underleverandører. En af de store fordele ved at bruge os er vores fleksibilitet, fordi det er afgørende for os at kunne opfylde kundernes behov for faglig kompetence og sørge for hurtig, præcis levering. Og med vores 63 medarbejdere og 5.400 kvadratmeter produktions- og lagerhal kan vi udføre alle ordrer fra de mindste stykproduktioner til volumeproduktioner på flere end 100.000 styk. Vi tilbyder blandt andet stands- og laserskæring af emner på fuldautomatiske anlæg. 3D-laserskæring med fuld integration mellem 3D-CAD og mulighederne på maskinen. Revolverstansning, som er et godt alternativ til laserskæring, når mængden er stor og opgaverne skal løses hurtigt og rationelt. Bukning af plader, enten i vores store Salvagnini-bukkecenter eller med vores nye bukkerobot. Vi kan også klare svejsning, der bygger på vores mange års erfaring og know-how. Og både overfladebehandling og montage af emner er også med i pakken. Hos Reservedelsfabrikken vil vi gøre alt for, at dine projekter lykkes, og derfor kommer vi altid gerne med råd og forslag til gode løsninger, så vi kan hjælpe med at sikre netop dit produkt. Derfor tilbyder vi produktudvikling og produktmodning på basis af din idé eller skitse, hvor vi kan foretage den egentlige konstruktion af et produkt på vores CAD-CAM-systemer og med 3D-tegninger i SolidWorks. Produktudviklingen foregår i tæt samspil med Reservedelsfabrikkens produktionsmiljø. Derved sikres praktiske, realiserbare løsninger, som kan produceres billigst muligt med størst mulig hensyn til design og udformning. Det kalder vi produktmodning. For at leve op til det mål har vi anskaffet det mest moderne teknologi og sørger for, at det bliver betjent af veluddannede medarbejdere. Næsten hele vores produktion er styret elektronisk, og alle vores medarbejdere er uddannet i lige netop de maskiner og processer, som de skal arbejde med. Uddannelserne foregår i samarbejde med vores maskinleverandører. Hos Reservedelsfabrikken er vi derfor klar til at tage hånd om både dig, din idé og producere netop den opgave, som du gerne vil have lavet, fra de første streger til det færdige emne. Ingen opgaver er for stor og ingen for lille.